Carl van Mander den tredje kom ud af en kunstnerslægt, en hollandsk kunstnerslægt, og med hans familie kom han til Danmark som dreng, som 12-13-årig. Han blev i landet og blev Christian IV's mest eller foretrukne maler, malede portrætter af Christian IV, af den næste konge, Frederik III, og af adlen og alle højstående lærte mennesker i tiden. Han har portrætteret sig selv ikke som maler, men som netop den lærte person, han var. Han har portrætteret sig selv til venstre, som traditionen var, og hustruen til højre, og ikke alene hustruen, men også hendes mor. Hustruen sidder og læser i Bibelen, og svigermor er i gang med noget håndarbejde.